Hej, jeg hedder Karl, og nu vil jeg lære, hvordan man samler et løbehjul. Man skal have et dæk med headset cups i. Den banker man bare og hjul på. Det skruer man på, det er ikke så svært. Så skal man have en forgaffel her med crown racen for headsetet. Eller forracen, det ved jeg sgu ikke lige. Og hjul. Så skal man have et compression med en compression bolt her, som går ned i formen her på starteren. Det er HTC compression, det her. Man kan slå på. Så skal man have en bar med en clamp og nogle grips. Det her det er old grips, de er rigtig gode. Så skal du have topcap og den her crown race. Det du starter med at gøre, det er at du tager formen her med racen på. Slider den op. Så tager du topkappen, den her, her, sidder fast. Så tager du topkappen her, på, så den sidder stramt. Så tager du dit compression, banker nedover, skruen i, og strammer. Se, man kan ikke dreje det meget, men det er ligegyldigt. Så tager man bare med klemmen her. Så nedover, jeg skal lige banke klemmen helt ud her. Så ser vi, at den jeg har kun én skrue i min clamp her, men det er sgu det samme princip, hvis man har to. Så du i. Så er det en lige. Se. Sådan. Så. Det er så sådan, man samler løbehjul.